Jo. To, tre, fire. Og det fanden er det egentlig, vi render og brokker os over. Og der er så meget lort her i landet, så hvorfor lige det? Og det er klart, der er fred og ro, når ungerne de sover. Men når de hyler og råber og skriger, hvad gør så det? Og jeg sidder på min kaffebar. Jeg sidder her med min kaffeklappe, så jeg frem med brysterne og amtistakkerne hernede. Ja, det gør mig glad. Og med den skal svært lige at lade være skimte. Jeg får en tøs, der bare sidder og hiver sine bryster frem. Men man ved jo egentlig godt, hvad man har i vente. For det er sulten, der hylder bare en, der hiver igen. Og jeg sidder på min kaffebar. Jeg sidder her med min kaffeklappe, så jeg frem med brysterne og amtistakken fra det her med. For det kan man glæde, kan man det der. På alt muligt andet. For eksempel alt det finanslort, der hænger over hovedet. Eller hvad med dem, der render og slås her i landet. Så får brystet til kampen, det er nærmest ren meditation. Og jeg sidder på min kaffeklar. Jeg sidder her med min kaffeklar. Så vi er frem med brysterne og amtistakken starter det her med. Vi er frem med brysterne og amtistakkens barn, det vil have mad. Så vi er frem med brysterne og amtistakkens barn, det vil have mad. Ja, man! Yeah.